Hej alle sammen og velkommen til hyggehjørnet. Sofie, jeg ved godt, det er Stines fødselsdag i dag, men vi synger for det lige om lidt, Stine. Men i hvert fald velkommen her til hyggehjørnet, og vi er stadig nede i det græske, og vi nyder det i fulde drag. Vi skal til at spise morgenmad. Ja, så se med på den her video. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi, du vil abonnere. Det er gratis, og det hjælper os rigtig meget. Og du kan også finde dit helt eget Sanne Ville Family Merch, hvis du trykker på det øverste link i videobeskrivelsen. Jeg vågnede op her til morgen med et mega forkølelsesår her. Og jeg har lige prøvet at dække det med noget læbestift. Og jeg har ikke noget souvenir med til mit forkølelsesår, men vi kan lige høre min svigerfar, om han måske har noget med. Han er jo også læge som Thomas, så han har altid alt muligt med min svigerfar. Så det kan jo sagtens være, at han har souvenir med, eller ved et sted, hvor vi kan købe noget smørte med. Så, men altså, vi nyder det som sagt hernede i det græske. Sofia har nogen gerne, det vil sige. At hvis jeg boede her, så kunne jeg godt leve. Du kan stadigvæk leve, som du bor i Danmark, ikke? Nej, nej. Det var ikke, som du mente. Hvis vi flyttede til udlandet, så kunne du godt tænke dig, at det var her. Var det sådan? Ja. Ja, men der er også skønt. Og du er altså virkelig smuk med dit hår. Der er altså et eller andet over sol i håret, og du ved, stram og får sådan sommerhår. Du har fået lyse striber af solen, skal. Okay, det tror jeg ikke, hun gider høre på. Nå, vi sidder lige her og nyder morgenkaffen, og vi havde ikke så meget, sirup tilbage. Men vi ser, om vi kan lide det græs. Og du har da slet ikke fået noget, har du? Jo, jeg har bare, du ved, det er bare et tyndt lag. Ja. På. Supermarkedet i dag. Og i dag, det bliver en slapperdag, fordi i går var vi jo afsted på tur i 11 timer for at se minimaldiverne, som man kalder det. Og hvis I vil se det, skal ind på vores familiekanal, Sanne Ville Family, der har vi lagt en video op, hvor I kan se det smukkeste blåklare vand med lidt pink sand. Det er meget specielt strand, de har. Der hedder så meget som Elafonisi. Nu må jeg snart huske, det er så dårligt til at huske bynavn og strandnavn og navne i det hele taget. Men Elafonisi. Jeg tænker på en elefant. Åh ja. Ja, noget med en elefant, altså, ikke? Med elefant. Nej. Men så husker man navnet Elafonisi. Ja, det må jeg lige tænke på. Men min datter Stine fylder 32 år i dag. Stort tillykke, Stine, hvis du ser videoen. Vi vil tænke på dig hele dagen, og elsker dig så højt. Jeg kan slet ikke forstå, det er 32 år siden, jeg fødte dig. Altså, 32 år, det lyder virkelig. Ja, men du er jo ung og smuk, Stine, og 32 år er jo ingenting. Ej, det er den bedste alder. Det er den bedste alder i 30'erne. Jeg tror bare, det er fordi, når jeg tænker på, at det er 32 år født, der synes jeg, det er lang tid siden, ikke? Men i virkeligheden er du jo ung, Stine, husk det. Og du har hele livet foran dig. Så, men vi skal synge for dig, når Amalie kommer. Og noget helt andet er, det er, at jeg ikke ved, hvordan det går med min vægt hernede, men det er sikkert meget godt. Vi tæller jo ikke rigtig kalorier, når vi er på ferie. Vi vejer heller ikke kalorier derhjemme. Der er jo nogen, der vejer det. Men jeg har sådan en live som sådan en gratis app, hvor jeg bare nogle gange derhjemme i dagligdagen lige skriver ind, hvad jeg spiser, bare for at have sådan en lille smule styr på. Nogenlunde, hvor meget jeg spiser. Men jeg står altså heller ikke og vejer det derhjemme. Men her på ferien tæller vi jo slet ikke kalorier. Men alligevel er det sjovt at tænke på, fordi jeg troede faktisk, at jeg ville give den gas hernede med at spise is hver dag. Og jeg tror ikke meget, Thomas har spist den eneste is hernede. Nej. Har vi det, Thomas? Nej, det har vi faktisk ikke. Det er også som om, vi gør meget, hvad Thomas' svigerfamilie gør. Eller Thomas' familie gør, ikke? Min svigerfamilie. Og de er ikke så meget til desserter og usunde ting. De tager mere en kold øl til maden. Og nyder en kold øl eller en kop kaffe eller sådan, ikke? Jo. Men ikke desserter, det er mere børnene. Hvad var det, du fik som dessert? Jeg fik da ikke nogen dessert. Gud nej, du er den eneste, der ikke vil have nogen. Du vil ikke have nogen. Men de andre, de fik bananstik. Ja, det var meget overraskende, at du ville det. Ja, Sofia, du har plejet at have sådan en sød tand. Og hvor er du fin. Er det den nye bluse, der på? Mm. Den er super sød til dig. Ja, det er fint. Ja, den klæder dig. Bia, sjov nok, var den eneste, der ikke ville have dessert, og hun elsker jo søde sager, men jeg tror simpelthen, hun har blevet så mæt af alt det, hun har spist og drukket, så... Nej, det var ikke, fordi hun var mæt, det var, fordi jeg gad. Nå, hun gad bare ikke. Okay. Jeg orker ikke lige. Jeg orker altså ikke lige, nej, og de ser slet ikke ud, de bananersplit der. Men jeg vil så sige, at jeg har egentlig ikke tænkt så meget over det før til morgen, hvor jeg tænkte, gud,
Jeg slet ikke spist nogen is, eller? Den eneste dag, hvor jeg faktisk spiste en del kage, ikke en del, men lidt kage og chips, og det var i går. Vi var 11 timer på tur. Nede jeg på... Jeg har også brug for noget søvn. Hør nu, katte. Nede på Elafonisi-stranden. Ja, det er godt. Ja, altså det var meget overraskende dernede. Der var ikke et eneste ishus. Eller et eneste sted. Altså, du skulle gå op. Jo, det var der, hvis du gik en halv kilometer. Så var der. Men der var ikke et eneste ishus nede på stranden. Og der var masser af mennesker. De kunne tjene kassen, hvis de havde et ishus. Hvor de solgte kolde drikke, var en is. Nej, men der var en butik. Ja, men du skulle da gå en halv kilometer. Du var helt oppe ved bussens parkeringsplads. Du skulle gå lidt op af Elafonisi stranden. Nu siger jeg det hele tiden. Men der kan jeg godt sige, at der havde jeg brug for sukker. Fordi der havde vi kun fået lidt græs yoghurt til morgenmad. Og der var vi jo afsted 11 timer. Og vi drak ikke særlig meget ved vandet, for det var blevet helt varmt og svært. Så da vi kom op og skulle have bussen hjem, der sagde jeg til Thomas, du går bare ind og køber småkager og chips, alt hvad du kan få fingre i. Er det ikke rigtigt, Thomas? Og så spiste... chips og popcorn og ja. Cola og øl og spiste is. Og... Nå, vi har fået en is! Ja, jeg fik en Snickers is. Ja, ja. Jeg fik en almindelig isvaffel fra fryseren der. Ja, det er rigtigt. Ja. Det trænger jeg altså også til. Nej, jeg prøver heller ikke at snude, men jeg har fuldstændig glemt det. Vi havde kun fået yoghurt til morgen, så... Men det var den eneste dag, jeg følte, vi egentlig rigtig havde spist lidt usundt. Ja, og der var klokken. Hvad var klokken? Vi havde bare brug for sukker der. Det var 3:30 på det tidspunkt, var det ikke det? Jo. Og der har vi gået hele dagen. Vi har været op til 7:30. Fået yoghurt til morgen. Ja. Og når man så har været i solen hele dagen og ikke fået så meget vådt eller tørt, så skal man bare have noget sukker. Helt glemt. Det var den eneste dag, vi egentlig lige tog en is. Og så spiste chips og småkager. Nej, Malle og Sofie, vi har været næsten på en is hver dag. Ja, jeg har næsten spist is hver dag. Mm. Jeg elskede også, da jeg var barn for is. Ja. Det var det bedste, jeg vidste, især når det var varmt. Ja. Vi venter lige stadigvæk på vores teenager her. Men ja. Ja, og så sidder vi bare og nyder det herude. Det er jo som sagt helt blå himmel igen herude. Og sådan vågner vi op hver morgen. Det er helt fantastisk. Så er Linda med os. Ja. Men den er ikke hvid. Nej, den er ikke hvid med orange. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stine. Happy birthday to you. Elsker dig, Stine. Tillykke, Stine. Hurra. Ej, det kan vi ikke gøre 32 gange. Okay. Hurra. Og så det lange. Hurra! Du blev altså 22 år, Stine. Men det blev 22, tror jeg. Det er så fint. Men Stine, vi er glade for, at du ser alle vores videoer. Det ved jeg, du hygger dig med. Og vi tænker på dig hele dagen. Og Malle, hvad vil du have at spise? Vil du have toast, eller skal der nudler til dig? Vil du have en croissant og supermarked? Bombastik. Vil du? Skal vi se, noget nu? Hvad har du lyst til i dag, Amalie? Er du på stranden eller poolen? Poolen. Har du set, jeg har fået forkølelsesorm, Amalie? Ikke for det, det er Nej, hvorfor ser du ud som om, at der ligger... Amalie, synes du, det er klart? Det smitter. Skal jeg have et lille kys af min datter? Du er lidt pillet i det. Nej, lad nu være. Det er rigtigt, det smitter ved kys, men jeg kysser jeg heller ikke. Jeg vil så sige, at jeg har dog kysset jeres far lidt, og han har aldrig haft et forkølelsesår. Nej, du har aldrig smittet mig, nej. Er det ikke rigtigt? Jo, jeg har aldrig haft et forkølelsesår. Nej, og dine forældre har det vel også engang været med? Jo. Du er godt nok heldig. Jeg tror, min far har. Jo, min mor har måske også, det ved jeg ikke. Min søster har vist også. Du er godt nok heldig, de fleste, jeg kender, får forkølelsesår en gang imellem. Ja. Nej, du er meget heldig, for selvom jeg har det, siger du engang med mig, bare giv mig jeg en lille kys. Jeg har da heller ikke haft det så tit, mor. Du har da aldrig haft det for kølelsesår. Det. Det er ikke for kølelsesår. Men det kan hun få. Det er for sjovt. Du må hellere lade være at drille vores teenager her. Men Stine, tillykke. Tak.
Lykke. Og nu vil vi gå til poolen om lidt. Jahoo. Malle, hun skulle lige have. Hvad var du skulle have nudler? Nej, hun skulle have croissant. Croissant. Vi må lige forbi supermarkedet og købe en croissant til vores børn. Så kan I spise ned ved poolen. Tak fordi I så med. Og jeg har hørt, der er hedebølger derhjemme. Husk at nyde det. Så det er jo helt fantastisk. Hej hej. Hej hej.